Jeg vil se dig kaste dine hænder op, men hvis du er en arbejdsgiver, der har det perfekte job, vil jeg gerne møde op, så vi kan sætte stop for al den negativ ladet energi i din krop. Jeg vil se dig kaste dine hænder op, men hvis du er en arbejdsgiver, der har det perfekte job, vil jeg gerne møde op, så vi kan sætte stop for al den negativ ladet energi i din krop. Yeah. Hvordan skal jeg forklare mine kvalifikationer og plukke bare varer fra en masse lokationer? Selvom teknikken den fejlede, var der intet der slog mig. Jeg fik en arbejdsskade, men det var firma der slog sig. Officielt nummer 1 med den sprøde teknik. Fylder buer og paller op som poser med slik. Kører 8 kunder ad gangen, hvis jeg har det fedt. Og det er standard, at jeg langt over mit snit. En arbejdshest kommet for at fjerne firmaets pest. Som en blæst, der rydder gangene op for den næste. Jeg er ikke den bedst, men humøret kan du prøve at teste. For det er i toppen, og jeg smitter altid af på en gæst. Jeg tog i en, men jeg er ikke nogen anden. Hviler i mig selv, arbejder som halvanden. 27 år gammel, lidt par rynker i panden. Født til manuelt arbejde, fordi jeg er mand. Og jeg søn af en smed, manden er stål. Laver boogie, der er elektrisk, ligesom en nål. I sociale situationer, der siger jeg skål. Løber hurtigt ligesom Rommedal efter mit mål. Er der mere du vil vide, kan du ringe til mig. Jeg kan fortælle, jeg ikke har nogen ring på min ringfinger. Det betyder, jeg er single og klar til at mingle på en ny arbejdsplads med en rap jingle. Jeg vil se dig kaste dine hænder op, men hvis du er en arbejdsgiver, der har det perfekte job, vil jeg gerne møde op, så vi kan sætte stop for al den negativ ladet energi i din krop. Så jeg vil se dig kaste dine hænder op, men hvis du er en arbejdsgiver, der har det perfekte job, vil jeg gerne møde op, så vi kan sætte stop for al den negativ ladet energi i din krop. Ja. Yeah. Det her, det var så min alternative jobansøgning. Og hvis du synes, at jeg lyder som en interessant person, så skal du være meget velkommen til at kontakte mig på mailen, som står i beskrivelsen nedenunder.